han får det gule kort, og få sekunder efter laver han en frispark, der er med altså med de her små fejl. Er det Messi, der hører til? Kæmpe kasse! Selvfølgelig er det ham, der skal bringe Barcelona ind i det her opgør, når de andre nu ikke kan finde ud af det. Tak skal du have. Så er det hook. Der er ikke så meget at komme efter det. Sindssygt, det er jo et tordenskrald, det der. Er du væk? Rammer den godt? 3-1, ikke? Altså, det er altså...